Her i anden del af vores sidste podcast frem mod draften, der vil vi kaste os ud i nogle forudsigelser. Vi vil prøve at forudsige lidt både om draften og lidt om nogle spilleres karriere her. Det er lidt for sjovt, vi gør det. Det skal selvfølgelig ikke tages 100% seriøst. Vi kan selvfølgelig ikke vide det, men vi kaster os ud i nogle lidt våde forudsigelser her. Ja, lad os sige, at det kommer nok også til at være lidt præg af, at det netop skal være våde, så vi går lige en tand ekstra ud over det, vi egentlig mener med det. Men det har bund i noget af det, vi rent faktisk tror på. Ja, vi har hver især udvalgt 3 styks, og jeg starter med min første. Og det er egentlig en, jeg har snakket om i et par uger, og den går simpelthen på, at jeg tror, at quarterback Blaine Gabbert, han falder ud af top 10 og bliver valgt efter Kirk Locker. Jeg havde det allerede til at ske i min sidste mock draft, min første individuelle mock draft. Og selvom jeg måske ikke føler mig helt så kæphøj omkring det bud længere, så holder jeg stadig fast i det. Jeg ser nogle store spørgsmålstegn omkring Blaine Gabbert og hans position på de dybe kast, og det kan jeg sagtens se komme til at koste ham på draft day. Så det bliver min forudsigelse. Jeg vil i hvert fald sige, at hvis han falder ud af top 10, så kunne han meget vel også ryge efter Jake Locker, som du også ser. Fordi Washington og Boston burde tage Jake Locker med 10. valg. Lige præcis. Det er nok også lidt det, den er baseret på, at jeg har forløbig i hvert fald Jake Locker til at gå til Redskins. Det kan jo være, at jeg ender med at sende ham til Titans. Det kan også være, at jeg ender med at lade ham falde lidt længere. Om det så er Titans eller ikke Titans. Om det er Vikings eller et hold længere nede, det må tiden jo så vise. Men jeg kunne godt se Locker blive den anden quarterback, der bliver valgt. Og så er Blaine Gabbert, han falder langt. Jeg vil sige, at jeg kan godt forstå det ud fra den betragtning. Jeg synes, det er svært at tage en quarterback i top 10, som man kan have meget store bekymringer om, hvorvidt han kan kaste bolden effektivt længere ned ad banen end 15 yards. Den svaghed, den har man set hos andre quarterbacks, der er faldet tidligere. Ud fra den betragtning, synes jeg, det virker meget realistisk. Jeg vil så sige med Jake Locker også. Polian, han har jo været ude og udtale, at i NFL, der kan man ikke rette præcision. Hvis der er andre general managers rundt omkring, der mener det samme, så får Locker det svært med at gå i top 10 også. Det gør han helt bestemt, og der kan man jo så sige, at der er, jeg kan ikke huske, hvem det var nu her, men der er en ekspert, der har udtalt, at Lockers problem egentlig bunder i hans fodarbejde. Fodarbejde er jo noget, der kan rettes. Jeg har så også omvendt hørt nogen, der har omtalt, at der er flere ting, der kan rettes ved Locker, men ikke har peget på hans fodarbejde. Jeg føler mig rimelig overbevist om, at Jake Locker i hvert fald går i top 12. Om Blaine Gabbert, han så falder ud af top 12, eller bare bliver valgt efter Jake Locker, det må tiden jo så vise. Men jeg føler mig rimelig tryg ved det for et par uger siden. Jeg er ikke helt så sikker nu her, på trods af, at der faktisk er begyndt at komme nogle indikationer på, at Jake Locker faktisk kunne blive valgt relativt tidligt. Det med Gabbert, det er jo så lidt tvivlsomt, fordi der har også været rygter om, især kort tid efter, du egentlig oprindeligt kom med dit statement, var der en masse rygter om, at Gabbert, han var højt commodity lige omkring top 5. Men så lad mig komme med en forestillelse her, som går lidt på det samme. Efter Cam Newton og Blaine Gabbert, der bliver Colin Kaepernick den tredje valgte quarterback. Det er ikke urealistisk. Nej, netop. Det siger jeg, fordi der har været rygter fremme om, at der er nogen hold, der er, jeg mener, en 3-4 hold, der ifølge rygtet, der har Kaepernick højst af alle quarterbacks. Derudover, så minder han på mange måder om Jake Locker med, at han for eksempel til det her Mike Shanahan offense, der, han er også god til det her bootleg-system, som der snakkes meget om, at Jake Locker er god til. Jeg tror, at Kaepernick, han i hvert fald Buffalo og Washington, vil nærmest gå i krig for at få Kaepernick. Det kan så godt være med en trade op i slutningen af anden runde, men det kan også være med en trade ned i første runde. Det er en bold prediction, jeg kan godt lide det argument for det, men jeg synes stadig, at der er mere, der peger på Locker, som det ser ud nu. Man må så også sige, at Colin Kaepernick har været kædet en del sammen med et hold som Jacksonville Jaguars i løbet af de seneste måneder. Så hvis Jaguars lige har udset ham, i går kom der lidt snak om, at de måske rent faktisk var mere book på Andy Dalton. Den er ikke helt overbevist om, den holder stik. Det kan være lidt sin røgslyver. Han er den der super atletiske, super store quarterback. Ja. Og ja, på mange måder, ligesom både Cam Newton, Blaine Gabbert, Jake Locker, alle sammen, kan man ikke have heller ikke vist i college, at han kan lede et forsvar. Men jeg tror på, at der er nogen, der mener, at de kan lære ham alle de her ting. Det er meget interessant, både, synes jeg. Og hvad siger du så, Jonas? Jeg gætter på, at Ted Thompson han er vant til at gøre noget, som ingen andre forventer sig. Mit gæt det er, at hverken Gosling, Mayer, Kuipers, Pauline eller Rob Rang, jeg har lige spurgt, inden vi gik på, hvem I så som de 5 største eksperter. Jeg mener, at ingen af de 5 største draft-eksperter, de gætter, at Ted Thompson han gør i første runde. Og så gætter jeg også på, at der inden for de første 3 runder i hvert fald, der kommer der en spiller, hvor de fleste vil sige, what?
det lyder bestemt ikke urealistisk, og det kunne også meget vel allerede være i første runde, at det valg det kommer. Det, der kan tale for, at du får ret i den her, det er jo, at Packers vælger så sent, som de gør. Altså 32. valg, der er mange ting, der skal falde rigtigt ud for de her fem eksperters mock drafts, for at den spiller, de nu har mocket til Packers, han ikke er blevet valgt. Men det er trods alt også... Derudover så er der også det i det, at hvis nu, at der er tre af quarterbacksene er taget ind der, så Packers 32. valget, det er lige pludselig en hot commodity. Det er noget, andre gerne vil have fat i for at komme over og vælge den der quarterback. Og Ted Thompson, han er kendt for at trade ned og samle sine runde valg op. Ja, altså der er jo netop også en mulighed, at de trader ned, eller for den sags skyld trader op og vælger en spiller, som ingen lige forventer. Men den seneste gang, han handlede omkring de tidlige runder, der handlede han jo faktisk op. Efter Clay Matthews, ja. Ja, men altså... Og lige når det er den forbindelse, må jeg sige, det kan godt være, at han ser et lys i Brooks Reed. Det kan være, at han har frisket sig i Clay Matthews for syv. Ja, Brooks Reed, han er sådan en, som jeg er rimelig sikker på, at mindst en af dem kommer til at gætte på. Det skulle jeg også lige til at sige. Jeg tror så også, at hvis han tager Brooks Reed, så får du ikke ret en forudsigelse. Nej, der er nok 3-4 stykker, der gætter på ude i de femte. Okay, så min nummer to. Jeg indrømmer, at den er lidt corny, men jeg er nødt til det. New England Patriots kommer ikke til at vælge på den position, de i forvejen står til med deres tre første valg. Det vil sige, de vælger hverken som nummer 17, nummer 28 eller nummer 33. Men de trader op fra 17. valg, hvor de trader ned fra både nummer 28 og 33. Altså, men det var en lille twist. 28 og 33, de er oplagt. Altså 33. valg, der er det første på anden dagen, det er meget, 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 meget et valg, som er eftertragtet. Men som Mike Lombardi fra NFL Network kan også have pointeret, så er 28. valg måske endnu mere attraktivt, fordi at det er valg i første runde. De her hold, altså det er jo første runde af draften, der for alvor trækker sig til, og hvis et hold, de har udset sig en spiller, hvorfor vil de så vente til anden dagen med at vælge ham, når de kan trade op i første runde på landsdækkende tv med mange, mange seere, og så vælge for eksempel den her quarterback, som skal være holdets face of franchise, og så virkelig give fansene et boost, inden de går i seng. Altså det giver rigtig god mening, synes jeg. Og et andet argument, jeg hørte i dag, det er, altså for det første tilbage til det her, kan man sige, Patriots har ikke brug for den eksponering, og de får den jo i forvejen med 17. valg. Men et andet argument, jeg hørte netop for det her, det er, at der er ikke ret langt fra deres andet valg til deres tredje valg. Så den spiller, de eventuelle udsigter, kunne sagtens forestille sig at være der til deres første valg i anden runde. Det Lombardi faktisk spekulerede i, han sagde, det var faktisk også en lidt våg forudsigelse. Han sagde, at Patriots ville trade ned i 40'erne med både valg nummer 28 og valg nummer 33, og få en spiller, de havde kigget på med det valg, de trader ned fra. Ja, men altså, det hænger jo så også sammen med, altså, det var en klumme, der omhandlede hele Patriots strategi der med de her handler her. De har en kerne af spillere der, som de har kigget på med det der valg der, og hvis de har mange der, jamen, så trader vi ned, og så får vi en af dem med senere valg. Ja, man kan også sige, jeg kan godt lide den, du siger med, at de trader op med den først, fordi man kan sige, at nu har de mange år lavet den her med at trade ned og ned og ned og samle flere valg, og det kunne man godt forestille sig, at de gør igen. Men på et eller andet tidspunkt, der bruger de jo faktisk de valg til noget. Det må de jo simpelthen gøre. Det er jo, der er jo nogen idé i bare hele tiden at skifte sin valg afsted. På et tidspunkt, der kommer de jo til at skyde dem alle sammen af. Og jeg vil også godt komme med en forudsigelse på, hvem de går op efter. Robert Quinn. Hvis han er til stede ved 9. 10. valg, så trader de op efter. Tror du virkelig, at Bill Belichick tør ham? Det tror jeg godt, han gør, tør jeg. Jeg er enig med Peter der. Hvis han falder derned til hende, så tror jeg også, Patriots går op efter ham. Okay. Så tager jeg en anden defensive lineman faktisk. Jeg siger, at Nick Fairley, han falder til mindst anden halvdel af første runde. Det gør jeg, fordi at der er så mange efterhånden, der har været at sige, at han er en skidt personlighed, og han er dårlig træningsmetoder, og han ganske ikke. Sidst har jeg hørt Warren Sapp, som i øvrigt ikke er nogen særlig dygtig talent-evaluator. Han tror selv, at defensive tackle. Han har været at sige, at han, Nick Fairleys teknik gør, at han ikke vil røre ham før tredje runde. Det er jo på mange måder logisk nok, fordi hvis Nick Fairley, han falder forbi Tennessee Titans 8. valg, og det er ikke usandsynligt, det har vi også diskuteret tidligere, og hvis han falder forbi dem, jamen, så kan han let falde, fordi altså, der er flere 3-4 hold imellem, som ikke vil vælge ham, fordi han passer simpelthen ikke ind i det system. Og de 4-3 hold, der kommer, jamen, der har vi Minnesota Vikings. De kan godt bruge en defensive tackle, men det er ikke den slags defensive tackle, som Nick Fairley han er, fordi den har de allerede. Det, de skal have, det er en ny Pat Williams. Med 13. valg, der har vi Detroit Lions. De draftede en Dominican Sue sidste år, der spiller den position, så det er heller ikke umiddelbart så aktuelt. Rams tror jeg ikke på, at vi tager chancen med Fairleys personlighed. Så er der Jaguars med 16. valg, og der tror jeg, dels er der personligheden, og dels så valgte de jo Alu sidste år. Så det kan lidt ske, at han falder langt. Spørgsmålet er så, om der er et hold, der vil trade op efter ham.
Ja, Jonathan, din tur. Jeg bliver også på den defensive linje, så jeg gætter på, at Marcell Dareus han aldrig nogensinde i sin karriere kommer til at have mere end 5-6 på en sæson, og derfor også for svært ved at få den helt store hæder i ligaen. Det kan godt være, at han får en enkelt Pro Bowl eller to, hvilket jeg nu egentlig også tvivler på, men han bliver aldrig nogensinde en super, super stjerne, fordi at han aldrig udvikler sig til at være elite på nogle områder. Han bliver kun solid. Lige omkring det sidste, du siger her, der vil jeg sådan bedre af blandt andet på Steelers defensive linje. De er jo, altså Brent Keesel og de er jo superstjerner, men de er ikke, ikke fordi det dominerer statistikkerne. Til det første, du sagde, der var faktisk, det er helt usandsynligt, fordi han er ikke særlig, altså han har ikke specielt mange af de her pass rush moves. Han er mere sådan en stor run-stopping defensive tackle, defensive end, eller hvad man nu vil bruge sig. Det kunne jeg sagtens se, at han også blev i. Nu ved Peter snakker om, at det var ikke en Kevin Williams-type eller Nick Farley-type, som Vikings manglede. Derimod er det faktisk en Marcell Dareus-type, de mangler. Og det er ikke sådan en, der får specielt mange. Jeg synes, at 5 sækker måske lige lave nok selv, men det kan sagtens være, at han ikke får ret mange. Nej, men 5 sækker. Det, man også må sige med Dareus, det er, at kan jo både spille nose tackle, under tackle og 3-4 end. Så der er jo mulighed for, at han kommer til at spille den der under tackle, hvor han kan få lov at rushe. Jeg synes, at... Det afhænger meget af, hvor han bliver baseret på linjen. Hvad han kommer til at præstere, tror jeg. Problemet med ham, som jeg ser det, det er, at han aldrig nogensinde har domineret i den grad i college, som vi normalt ser fra defensive tackles. For eksempel tage SU gjorde i college. Dareus, han bliver mange betragtet som enten den bedste, eller anden bedste, eller tredje bedste spiller i draften. Jeg synes, at han er en sikker valg, men jeg kan bare ikke se ham være så dominerende, at man rent faktisk kan, at man rent faktisk bliver glad for at tage ham så højt på længere sigt. Så du siger lige fra, at du ikke vil tage ham i top 3-5 driver? Jo, det er vel egentlig det, jeg siger, fordi jeg synes ikke, hans potentiale er højt nok til det, eller jeg tror ikke på, at han bliver en god nok spiller til, at man på længere sigt bliver glad for det, men han bliver heller ikke et decideret bust. Man bliver glad for ham på holdet, bare ikke som en spiller, der er det værd, man har taget ham sådan. Lidt som en AJ Hawk er for Packers. Når man har et top 5 valg, så vil jeg bare også kunne se, og det er grunden til at sige nej, så vil jeg også kunne se potentialet i, at han bliver en elitespiller. Han behøver ikke nødvendigvis at blive det. Han er ikke et fejlvalg, hvis han bliver mindre end en fantastisk spiller, men jeg skal kunne se potentialet i, at han bliver en all-pro. Man må gå ud fra, at i top 5, man må vælge efter, at man vil have en playmaker. Det er altså top 5. Det skal forestille være de 5 største lande i hele landet. Man skal have en spiller, der kommer til at have et impact på holdet. Det skal være en difference maker, om det så er en left tackle, der kan holde din quarterback oprejst og hjælpe i løbespillet, eller det er en pass rusher, eller det er en quarterback, eller det er en receiver, der kan gribe på 1 milliard yards. Altså. Det er egentlig underordnet. Man skal bare have en spiller, der kan gøre en forskel. Og igen, som jeg også var lidt inde på med Dareus, altså, jeg tror som sådan... Det kan være rigtigt nok. Jeg tror måske nok, han godt kan ind i en Pro Bowl eller to, men jeg tror heller ikke, han bliver en årlig tilbagevendende defensive tackle i AFC's Pro Bowl-mandskab, så frem han bliver valgt i AFC, som vi umiddelbart forventer. Men det er jeg ikke overbevist om, men jeg tror nok, at han også skal være en solid spiller, der nok skal få det gjort. Og hvad angår de 5-6, så afhænger det af, hvor han bliver baseret på linjen. Hvis han bliver baseret som nose tackle, så tror jeg heller ikke på det. Det kommer. Men bliver han baseret som under tackle, så kunne jeg måske godt. Så lige øvrigt en ting til. Jeg læste et citat fra ham, hvor han siger, I'm a real nice guy. Everybody I tackle, I pretty much help him up. Det irriterer mig faktisk lidt. Det er fantastisk sympatisk måde at sætte an på, men det er ikke det, jeg vil se fra min defensive linje. De må gerne være lidt... Det er meget sjovt at se, for det er noget, jeg sådan jævnligt har tænkt over de sidste par år. Det der med, at jeg går meget op i det her personlighed, ikke? Og en ting er, at de har en fed personlighed, men de skal også have noget kant. Altså, de skal også have lyst til at tæve modstanderne. Ja, dem, der skal hjælpe spillere op, det er måske en offensiv linjemand, hvor man kan sige, jamen okay, nu har jeg jord, og nu kommer du op, og så kan jeg jord dig igen. Også fordi, det er jo noget af det, der har været snakket om med Michael Orr i sin tid, at han blev egentlig placeret som defensiv linjemand til at starte med i high school, fordi at trænerne troede, at han på grund af sin opvækst ville have en masse skjulte aggressioner der skulle ud, som han kunne få ud på den defensive linje. Men i stedet viste han faktisk, at han i stedet var meget beskyttende og alt for til at placere på den defensive linje, og så satte man ham op som offensiv linjemand i stedet, hvor han jo så blev en ganske pæn succes, må man sige.